Godmorgen, det er dag 4 her på Cannes Film Festivalen, og som I kan se, så har jeg sådan lidt rande under øjnene efterhånden. Jeg så film til klokken 2 i nat, og var op igen klokken lidt over 6 for at bestille billetter, og nu er jeg her og er klar til en pressekonference med Andrea Arnold, britisk instruktør. Og jeg så hendes film i går, den er i konkurrence, den hedder Bird. Det er nogle år siden efterhånden, hun sidst har været her i Cannes, og hun har lavet formidable film som Fist Tank og Red Road, som jo også bliver vist hernede som sådan en gammel klassiker og gensyn. Og det er en film, jeg virkelig, virkelig godt kunne lide. Socialrealistisk med noget magisk realisme også. Lidt atypisk for hende. Jeg synes, det er et godt bud på noget vinderværk. Så lad os nu se. I går var også den store Francis Ford Coppola-dag med Michelopolis, verdenspremieren. Og det er altså en film, der deler vandene, og jeg er selv splittet, om det er fuldstændig gak, det her projekt, eller om det også er lidt genialt og forud for sin tid, og det er i hvert fald et meget oprigtigt værk. Det kan jeg tale længere om, men det bliver ikke her, fordi det så tager det for lang tid, men den har ikke nogen dansk distributør endnu. Den har 5 europæiske distributører, men ikke i Danmark, så det vides ikke nu, om den overhovedet kommer i danske biografer. Så jeg en Hong Kong actionfilm, bare lige for at slutte af med den. Det var i går aftes, stod den, jeg så i nat. Der var smæk på skillingen, der er virkelig stærk Hong Kong actionfilm. Det kunne være fedt, hvis nogen hentede den til Danmark, faktisk. Og så i dag er det pressekonference med Andrea Arnold, så er det pressekonference med Coppola og hans cast, nemlig Adam Driver blandt andet, spiller den store hovedrolle. Så det skal jeg ind til. Og så skal jeg se 3 film i aften også. Så det vender jeg lige tilbage med at tale om. Men ellers, som I kan se, så skinner solen endelig i Cannes. Er det blevet godt vejr og varmt, og der er jo smukt herudover. I kan se her havnen bag ved mig og så videre, når man ikke lige sidder inde i en biograf og ser film. Men vi ses!